Hi. Ah, dann der. Hauer? Flott Hauer? Ja da. Hvad siger du ikke noget? Det gør jeg sgu da også. Gør jeg da også? Ja, jeg tog lige på foran. Ja, flot Hauer. Ja, her. Sådan ser jeg ud hver dag. Står og hiver og flår, står og havrer derinde, du. Ja, okay. Gå ind i Jakob. Væk med dig. Ja. Det er lige en fuld. Ja. Så skal vi fiske. Nu skal vi fiske. Det er ja, her. Fine lavret. Ja, ja. Yes! Igen! Yes! Fedt! Ja, jeg tror, jeg skal have noget hjælp her. Ja, jeg kommer. Det her. Hvor er den ind? Det er en god sted i dag. Det er lidt tungt. Den der igen? Ja. Prøv at høre her. Prøv at se den fisk, der kommer der. Ej, for fisk, hva'? Åh, den lever godt med lyden, John. Ja, jeg har også lige løsnet bremsen lidt her. Okay. Fint, så skal den smutte den heller ikke. Øj, der er kommer der. Fisk der. Der er flot. Der er kæmpe hvid løfter. Der er flot fisk, den der. Flot fisk, den der. Det er en ydermame flot fisk, det der. Kan du komme herover, ven? Nej, kom. Ja, det er fint nok. Bare være klar. Bare sæt dig ned og være klar. Ned. Ja, jeg tager bare ned. Ej, en flot fisk. Sådan der. Jeg må lige tage den selv. Ej, hvor en flot. Wow! Ej, hvor en flot fisk. Fedt, mand. Prøv lige at se den jig der. Ja, prøv at se der. Prøv lige at se den jig der, mand. Flot fisk, mand. Nej. Fuck. Vi er glade på den der dag, John. Det er de. Og der er ingen strøm i dag, men hvad sagde jeg? Ja, masser af fisk. Vi kommer forbi alligevel. Masser af fisk, mand. Flot fisk. Skal jeg lige trække den lidt ud? Fandme flot fisk, mand. Ja, du er sindssygt. Det er dem, der vi tog. Du kan ikke huske, det var dem, vi tog omkring 5 af dengang. Den største, ja. Jo, og den er 55, den der, tror jeg. Men det er flot. Det er flot. Det er flot fisk. Det var også sådan, de var. Ja, ja. Rigtig flot fisk, mand. Det er den. Tak.
stod lige og tænkte, nu kommer der snart et tungt træk, og så lavede jeg totalt spilstop. Og strammede op, så sad den der. Jeg mærker sig det, ikke? Ja, ja, og den der tik der, ikke? Den virker. Ja. Ja, jeg var ikke i tvivl, da jeg så den, altså. Yeah.